Jeg har lavet en udarbejdelse af årsregnskab og vil nu lave en gennemgang af dette. 340.000 kroner er vareforbruget for fjerde kvartal. Beløbet er debiteret i vareforbrug og krediteret i varelager. Den bogførte forsikringspræmie på 20.000 kroner krediteres i øvrige omkostninger og debiteres i periodeafgrænsningsposter. Bilernes afskrivning i 2012 på 50.000 kroner bliver debiteret på afskrivninger på biler og krediteres i akkumulerede afskrivninger på biler. Inventarets afskrivning i 2012 på 30.000 kroner bliver debiteret på afskrivning på inventar og krediteret i akkumulerede afskrivninger på inventar. Privatforbruget på 400.000 bliver debiteret til kapitalkontoen, som i forvejen er på 600.000 og derefter krediteret, hvilket giver et resultat på 200.000 kroner. Købsmomsen på 110.000 kroner bliver debiteret i momsafregning, hvor salgsmomsen på 280.000 kroner bliver krediteret, hvilket giver et resultat på 170.000 kroner. Afskrivningen på biler bliver forringet med 100.000 kroner, da bilernes værdi bliver forringet. Dette resulterer i en bogført værdi på 200.000 kroner. Afskrivning på inventar bliver forringet med 70.000 kroner, da inventarets værdi også bliver forringet, og dette resulterer i en bogført værdi på 130.000 kroner. Og dette kan ses i note 5. Som sagt tidligere bliver vareforbruget på 340.000 kroner krediteret i varelageret, hvor varelageret bliver debiteret på 1,5 million, hvilket giver et resultat på 1.160.000 kroner. Varedebitorer, periodeafgrænsninger, kassekredit og varekreditorer bliver overført til balancen. Beløbene, vi kan se for neden, er summene, og beløbet på 611.000 kroner er forskellen på debit og kredit, og det fås ved at plusse 3 lille fejl. Jeg mente 3.892.000 skal plusses med 611.000, og det giver resultatet i 4.503.000. Og nu videre til resultatopgørelsen. Her ser vi nettoomsætning, som er det samme som varesalg, som er fundet inde i saldobalancen. For at finde bruttofortjenesten trækkes vareforbruget fra nettoomsætningen. De andre eksterne omkostninger og personaleomkostninger er udregnet i note 1 og 2. Man trækker så de andre eksterne omkostninger og personaleomkostninger fra bruttofortjenesten, hvilket så resulterer i indtjeningsbidraget. Afskrivninger er udregnet i note 3. Herefter trækker man afskrivninger fra indtjeningsbidraget, hvilket giver resultatet før renter. Renteindtægter og renteomkostninger findes i saldobalancen. Renteindtægter bliver lagt til resultat før renter, hvorefter man trækker renteomkostningerne fra, hvilket resulterer i årets resultat. Og nu videre til balancen. Bil og inventar bliver lagt sammen, hvilket giver 330.000 kroner i anlægsaktiver. Derefter bliver varelager, varedebitorer, periodeafgrænsningsposter og likvide beholdninger lagt sammen, hvilket giver omsætningsaktiver på 1.402.000 kroner.
Anlægsaktiver og omsætningsaktiver bliver lagt sammen, hvilket giver 1.732.000 kroner. Egenkapitalen primo er kapitalkontoen. Herfra trækkes privatforbruget fra, og derefter bliver årets resultat lagt til, hvilket giver et resultat på 811.000 kroner. Den kortfristede gæld består af kassekreditten, varekreditorer og anden kortfristet gæld, som findes i note 5. Disse beløb bliver lagt sammen og giver et resultat på 921.000 kroner. Egenkapitalen og gældsforpligtelser bliver lagt sammen, hvilket giver et resultat på 1.732.000 kroner. Aktiver og passiver giver det samme, som de skal. Årsregnskab bruges til at få kendskab til omkostninger og indtægter. Ved at se på disse ting kan man få kendskab til, om virksomheden har overskud eller underskud. Balancen udarbejdes for at vise virksomhedens økonomiske situation på en bestemt dag. Ved at kigge på resultatopgørelsen kan man se, at Peak Performance har et årsresultat på 611.000 kroner, som er godt.